Runde! Hvad skal han have med? Hvad kan den? I dag, der vil du godt tænke, den her mus er død. Den er Taru. Okay. Har du set den før? Nej. Det er jo den helt nye. Sidste nye fra Vapor. Vapor, storebror. Det vil sige, vores mest solgte mus, storebror. Vores mest solgte mus har fået en storebror. Helt ny udgave. Stadig for Nordic af. Kun 80 gram. Så den var en lille smule mere, men der er tilføjet en masse ekstra lækker RGB-lys. Men prøv lige at se, den er mega let stadig. Altså, du kan ikke mærke forskel. Wow. Wow. Hold da her, wow. Det er ikke det, man skal fremvægte med, mindre man er en kanin. Står ikke dernede i fitten lige og træner en skot. Du kunne simpelthen godt tænke dig at vide, hvad den kan, den her. Ja, fortæl. Altså, prøv at se, nu kommer den sådan her. Rigtig fin lille åbning og sådan noget, hvor du kan se den på forhånd. Man ved bare, det er kvalitet, når den kommer godt pakket ind. En lille beskytter, og så selvfølgelig musen i sig selv. Den ligner lidt, man kigger tilbage på Vaporen. Det er bare en lille smule større huller, man mærker det ikke som sådan. Altså ligesom Vaporen, I kender det. Kender det, alle sammen har Vaporen. Men den har vi ikke mere. Vaporen, den kommer først om nogle måneder, så derfor har vi taget en storebror ind. Den har fået lidt mere pasform, så den passer lidt bedre til hånden. Den har fået stadigvæk de to sideknapper, så der vi kan scrolle imellem vores våben, eller hvad man bruger sine sideknapper til. Hulhjulet ligger stadigvæk, og så er der selvfølgelig den her til at skifte DPI'en. Jamen, hvad med sensoren? Den har vi også her. Kører faktisk mega lækker tilbud på den lige nu. Men tilbud, det vender jeg tilbage til, så skynd dig lige at blive ved med at se mere. Og husk lige at smide subscribe og like den her video her. Tilbage til musen. Musen er virkelig lækker. Hvis vi bare tager den på den her nye Don One, som vi faktisk lige har fået med RGB-lys i. Den er eddermame. Fuck, den er stor, mand. Hvad sker? Det her, det er min hånd på musemod. Alle kender den størrelse af en riddersport. Prøv at se, hvor let den fylder. Var det 50? Kilo riddersport, hvis han ud sidste gang. Der kommer krummer. Så er vi på lageret. Vi blev nødt til det, fordi der var åbenbart for travlt butikken, så vi kunne optage direkte der. Så vi hoppede på lageret. Prøv at se, hvor musen er. Du kan ikke høre den glider. Prøv at se. Bare lige med en finger, så flyver den bare rundt. Okay. Hvis vi lige skal have nogle sådan praktiske ting omkring musen, så har du en ret lang ledning. 1,8 meter ledning. Den er også i det her letvægt stof her, som vi kender fra Vaporen af. Lad os lige flytte den hen til vores pakkecomputer, så vi prøver lige at se noget af lyset. Prøv lige at se her. Inden under hullerne her, der sidder der et kæmpe Nordic Gaming logo. For der er masse lækker lys i. Du kan tænde det. Du kan have så mange forskellige lys modes til den. Der er også et lækkert program, du kan bruge til selve musen, så du kan indstille mange flere ting, end du kan gøre direkte fra musen af. Så kunne du godt tænke dig den her mus her, så synes jeg, at vi skal skyde en kampagne på den. Kom med mig. Nordic Gaming er master. Prøv lige at se. Det er en lækker mus. Og så siger jeg, jamen har ikke godt mange. Jeg har flere kasser. Bare rulle, vi har kasser her, vi har kasser herovre, og vi har mange flere på lager. Men jeg har lavet en anden ting. Jeg har købt Riddersport hjem igen. Jeg har købt 10 kilo Riddersport til jer. Så jeg er klar til at give jer Riddersport med til alle musene. Så køber du én mus, så får du én Riddersport med. Så kunne du godt tænke dig at få det? Nej. Lortebånd. Vil du så gøre det bedre? Giv folk et tilbud, de ikke kan stå for. Okay, de får 50 kroner rabat. Er det nok eller nej? Er det ikke nok? Nej, det er ikke nok. Så de får den her 50 kroner og en Riddersport. De får musen til 299 plus en Riddersport. Hvad siger du så? Mere. Geek, det er jo gamernes valg, og vi har humid og masser af varer på lager. Jeg kan ikke give en musemod med. Desværre. Jeg kan ikke give jer en musemod med, desværre, selvom vi har rigtig mange på lager. Men prøv at komme med mig. Vi har nemlig også vores merchandise-afdeling. Vi har både e-fuel, pop sockets. Prøv lige at se her, hvad jeg har købt hjem. Jeg har købt geeked armbånd. Så I får simpelthen også et geeked armbånd med. Og så er vi nået i mål, Alexander. Ej, en ting mere, så er vi der. En ting. Jamen bare en ting. Så synes jeg også, du har gjort det godt i dag. Hov, det her, det er en geeked pop socket. Dem har jeg købt hjem, vi skal jo sælge dem. Dem skal vi ikke sælge, dem skal vi give med. Vi skal give en med. Så det du får, det er en Riddersport 50 kroner rabat, en pop socket og et armbånd med til din mus. Alex, vi kan jo ikke blive ved med at give så mange gaver væk. Nej, men det er sådan det bliver. Jeg skal tænke over det her. Vi kan jo ikke lave sådan en vanvittig kampagne. Jamen, så tænk super hurtigt. Jeg har allerede puttet den online. Nej! Jo! Jeg er online. Ja, jeg har puttet den online. Hallo, bro. Har puttet den online. Stop nu. Okay, så skal det også være. Hvis den er online, så skal I skynde jer og hoppe ind på Geek. I skal have en Riddersport. I skal have en Nordic Gaming Air Master. I skal have en Pop Socket Geek Gamernes Valg. Og et Geek armbånd. Og så får I selvfølgelig 50 kroner yderligere i rabat. Det giver 249 kroner. Og så får I alle de her ting her. Geek. Det er faktisk gamernes valg. Oh, hey, jeg glemte faktisk at sige. Det eneste, I faktisk bare skal gøre, det er, at I skal bare hoppe ind på Nordic Gaming Air Master. Den er linket direkte ned i beskrivelsen, og så følger alt det her med gratis. I skal ikke gøre noget, I skal ikke skrive til os, hvad var det nu, vi skulle gøre? Fordi det gør det selv automatisk.